Det er fredag i dag. Altså sende mig på et breathwork-kursus. Jeg tror, jeg vil få et chok, hvis jeg begynder at trække vejret reelt. Men jeg skal simpelthen lige fortælle, hvad det er, jeg har købt. Ja, det er så sjovt! Men altså, jeg synes, det her er så sødt. William skal også noget. Jeg vil også. Hej da! Det her købte jeg. Så det ikke bare. Hej. Og glædelig fredag. Det er fredag i dag. Men nu er jeg kommet hjem. Det er fredag. Vi har ikke de store weekendsplaner. I dag skal min mand noget med nogle venner. Og jeg har så børnene. Og så kommer min søster med hendes datter. Og så skal vi bare hygge herhjemme. Prøv lige at komme. Nej, siger han. Nå, jeg vil gerne byde dig på frokost. Det vil sige, at jeg laver æg og rugbrød med mayonnaise. I morgen lørdag har vi ingen planer. Det er så koldt i dag. Det er 4 grader. Det er jeg bare ikke klar på. Jeg synes, det er foråret godt måtte komme nu, og skal lave nogle ting i haven og sådan. Nu skal vi lave frokost. Kender I det, når man kører bil, og man ringer? Nu skal jeg lige sige, at den her ikke er for gammel. Hvad dato har vi i dag? Den er ikke for gammel. Yes, we will eat it. No, we will not. Den lugter sgu lidt mærkeligt. Det må min mand gøre. Eller er den okay? Kender I det, når man kører bil? Og så tager man lige hele længs telefonbog og ringer til, fordi man gerne vil snakke. Og fordi man har tid, når man sidder i den bil der. Den øvelse lavede jeg. Så jeg tror, jeg har ringet 10 forskellige mennesker. Var der nogen af dem, der tog den? Nej, det var det ikke. Og det vil jo sige, at her i løbet af eftermiddagen, når folk har fri, så kommer de højst sandsynligt til at ringe tilbage. Og så kan jeg ikke snakke. Nej. Så, men altså, det havde jo været hyggeligt, hvis en tog telefonen. Det her skønne påskeæg fra Summerbird har jeg spist. Og det var rigtig lækkert. Jeg har faktisk spist 2. Men jeg er heller ikke helt færdig endnu. Der er stadig lidt 3 små påskeæg. Må ikke jeg skal have fat i dem i aften. Altså jeg vil ikke sige, at jeg samler på dem, men jeg har jo dem fra tidligere år også, og de står faktisk fremme her. Tada! Jeg har også nogle, der er endnu ældre, dem ved jeg ikke lige, hvor er. Og så er nu, hvor vi er ved det. Det her er jo fra en restaurant nede i Sydfrankrig, som hedder i St. Paul de Vence, som ligger tæt på der, hvor vi har sommerhus. Eller mine forældre har sommerhus. Som hedder La Colombe d'Or. Og der er bare rigtig dejligt at spise. Det er også et meget kendt sted. Og det her købte jeg, da jeg var dernede i september forrige år med nogle veninder. Og så ville jeg gerne have et lille minde, fordi vi havde den skønneste frokost på La Colombe d'Or. Det var simpelthen så hyggeligt. Og så havde min gudmor sagt til mig, hey, husk at du kan købe menukortet på La Colombe d'Or. Jeg var sådan, hvorfor skulle jeg vil have menukortet på en restaurant? Derfor er det ikke bare fint. Det er simpelthen det menukort, man sidder med dernede. Og her kan I se, det er menuen. Og så vidt jeg har forstået, så ændrer menuen sig ikke på La Colombe d'Or. Og man kan så købe det store menukort, og man kan købe det lille menukort. Jeg har købt det lille, fordi jeg har tænkt mig at ramme det ind. Og så er der jo ingen grund til, at jeg kan åbne det anyway. Men jeg synes altså, det er ret sødt. Og jeg tænkte, at vi skulle hænge det i køkkenet. Enten sådan her, hvor man kan bestille, eller sådan her. Jeg kan virkelig også godt lide det her. Det er sådan meget fransk, klassisk, blødt lækkert.
Men altså lige nu, der står det bag Summerbirds påskeæg, fordi jeg ikke har fået det indrammet endnu, ej heller fundet ud af, hvor det skal hænge. Nu blev vi lige afbrudt her, fordi der er kommet en kæmpe lastbil med en... Det er ret åndssvagt, der kører så stor en lastbil. Med en lille bil til William. Fordi han bliver 2 år. Nå, nu er jeg lige inde i vores garage og skal åbne porten. Her. Okay, let's see. Hold nu op. Nu fik jeg lige løbet rundt og læsset af der, og det er simpelthen så koldt udenfor. Men jeg skal simpelthen lige fortælle, hvad det er, jeg har købt. Hvad vi har købt, min mand og jeg, og faktisk også min mor og far og svigerforældre. Så vi giver en samlet gave, og så giver vi en lidt større gave til William, fordi at we've had a problem herhjemme. Det er et meget lille problem, men det fylder meget hos børnene. Og det er, at vores datter har den her bil, som er sådan en legebil, de selv kan køre rundt i, og hvor der også er en fjernbetjening til. Jeg ved, hvor den egentlig er henne. Og nu er William kommet i en alder, hvor generelt er han jo bare super interesseret i biler og traktorer og alt det her. Og det er vores datter også. Og de skændes omkring den her bil. Det er Michael og jeg trætte af, og derfor så hvilken perfekt 2-årsgave til sådan en lille forkælet møgunge, ikke? Men altså, jeg synes, det her er så sødt. Og så nede i Frankrig, der fandt jeg den her, som er sådan en Jeep-model. Jeg er vild med den. Og den har 3, den ser sådan der ud. Altså, prøv at se, hvor fedt med en skovl. Og så ringede jeg over til et jysk firma, som hedder Bolig og Haven, mener jeg det er. Rigtig god service. Der var 2 forskellige modeller, som lignede meget hinanden. Ringede derover og hørte dem, hvordan der var ledes, og de rådgav mig til at købe den her. Og den er allerede kommet hjem, og jeg bestilte den altså for, 2-3 dage siden. Det synes jeg bare er super god service. Thumbs up til dem. Og jeg glæder mig virkelig meget til at se William køre rundt i den her. Den har også et hjul der bagpå. Ej, det bliver så godt. Mit tip er, at i stedet for, nogle gange så laver jeg det, så laver jeg dadelkugler. Det var koldt udenfor. Nå, nogle gange så laver jeg dadelkugler, og det synes jeg også bare, det er så lækkert om aftenen, når man snakker. Men det tager jo tid, og det er mange ingredienser, og du bliver fedtet og alt det der. Så, dadler, mandler, og så tager jeg en dadel. Jeg synes altid lige, man skal finde de gode. Den her vil jeg gerne have. De skal være smushy. Så halverer jeg den jo bare ved at hive den fra hinanden. Tager kernen ud og erstatter med, og det er altså meget præcist, 1, 2, 3 mandler. Sådan her gør jeg. Kan man... Ej, ser det ikke bare fint ud? Og så spiser jeg det. Og her. Det er lidt det samme som en dadelkugle. Du blander bare selv ind i munden. Altså, jeg elsker det. Simpelthen så meget. Så. Det smager så godt. I skal prøve det. It's time. Vi skal nu samle denne her bil. Og min mand er allerede i gang med at slæbe den ud her. Jeg har glædet mig så meget til det her øjeblik. Jeg tog et tæppe med, vi kan lægge ting på, hvis det ikke lige skal ned på gruset.
Butikken, fordi der mangler en manual. Og ja, vi vil gerne lige sikre, at vi gør det helt rigtigt med manual. Og nu falder den der ud bagpå ved hjulet. Godt, at børn synes, det her er sjovt at køre rundt i. Prøv lige at se, jeg kan lige akkurat være her. Den her bliver han så glad for. Oh my god. Prøv lige at se, hvor fed den er. Det er en ny dag. Først så bliver det gåtur og cykeltur. Vejret er fantastisk. Solen skinner. Det er fredag. Halleluja. Altså, det er jo ganske varmt udenfor, men når man går, og det blæser, så synes jeg, det bliver også ganske koldt. Så jeg pakker mig altså lige lidt ind, som sædvanligt. Og selvom jeg skal ud og gå sådan, hvad er det, cirka 7 km, så er jeg bare ikke mere opfindsom, end det bliver mine gummistøvler. Fordi jeg elsker mine gummistøvler, og jeg synes bare, man går mega godt i dem. Så det er altså altid looket. Jeg burde nok få investeret mig i nogle ægte gåsko, fordi jeg går jo virkelig meget, men jeg går altid vinter eller sommer i mine gummistøvler. Noget jeg til gengæld overvejer at købe, det er Blundstone. At jeg ikke har et par Blundstone, det er for vildt. Min datter har, min mand har, William skal også have nogen. Men jeg vil også have nogen. Og jeg tænker, vil de være gode at gå i? Fordi jeg er bare ikke en sneakerspige. Jeg synes, det føles unaturligt for mig at tage sneakers på. Så jeg tænker Blundstone. Jeg ved, om det kunne være sådan en sommersko til min gåtur. Det lyder helt åndssvagt. Sneakers vil jo 100% være bedre, men
nu går vi. Når man som jeg bare går rigtig mange ture, så og hver dag næsten, så er det altså rigtig dejligt nogle gange lige at komme ud og få lidt luftforandring og gå i nogle andre omgivelser. Og derfor så synes jeg, det er så dejligt lige at køre herud nu. Måske en gang om ugen, tror jeg. Og gå en lang tur med Kalur, og så er det også lidt sødt, hun skal gå i snor. Det synes hun er mega sjovt. Eller det synes hun er spændende. Hun bliver sådan helt anderledes, når vi skal ud og gå, og hun har snor på. Så det er altså en rigtig dejlig fredagsting. Og så kan jeg også bare mærke, at jeg er ved at eksplodere af energi. Så jeg tror for mig selv og for hele familien, så er det rigtig fint, at jeg lige får krudtet af. Og jeg bruger det egentlig, og nogle gange sådan, når jeg går, så får jeg også lyst til at løbe. Selvom jeg bare har overhovedet ikke løbetøj på, bare jeans og gummistøvler, men der er noget energi, der gerne vil ud af kroppen, og det hjælper de her gåture selvfølgelig på. Jeg er nok ikke lige så frisk på vej tilbage, og det er jo præcis det, der er meningen. I hvert fald for mig med min gåtur. Men har jeg lyden af en masse dejlige fugle, har dufter friskt af forår. Altså virkelig, man kan dufte sådan... Ja, det dufter bare godt, og varmen er her lidt, og... Ej, det er sådan en dejlig dag. Når man snakker om solen, der kommer det røde lyn. Den kommer der. Skal vi se, om han siger hej til mig, eller om han bare cykler forbi. Siger ses. Så er det Frans! Hej! Hej. Hvad så? Det er hårdt. Er det? Jeg kan lige tage hende lidt. Vil du cykle med hende? Ja. Ej, sejt. Kom her, Kalur. Skal du løbe? Jamen, go for it. Jeg går videre. Dejligt, du stoppede og sagde hej. Jeg tænker, jeg ved, om du bare vil cykle forbi mig. Tankens studie. Ja, det ved jeg. Hej da! Hej da. Vi ses! Alt er bare sprunget ud. Det er fuldstændig magisk. Og virkelig stor forskel fra da jeg gik her i mandags. Så på bare 4-5 dage, så er det hele bare begyndt at springe ud. Det er så fresh grøn en farve. Det er sådan, men det giver mig bare så god energi. Det tænker jeg, det gør alle. At gå i en skov, der lige er sprunget ud. Det er faktisk lidt magisk. Og så er der en bund her. Jeg fandt lige den her. Den lå nede på grusstien. Og se, der er 2 huller. Det er fordi, sammen med min datter, så samler jeg på sten med huller i. Fordi det jo giver held. Og så hænger vi dem på en snor, som hænger lige ved hendes seng. Så hun får mit lykke og held, siger jeg til hende, gennem de her sten med huller i. Og det er sådan en meget god aktivitet, når vi går ned ved vandet, at så kan man gå og kigge ned og lede efter noget, man kan tage med hjem. Men nu fandt jeg lige den her. Kan I se? Den skal hun da også have. Hvem siger, at et træ med hul i ikke også giver held? Den tror jeg, hun synes er sjov. Når jeg står i sådan en granskov, så prøver jeg altid at trække vejret lidt dybere, fordi det kan jeg bare mærke er vildt rart. Og sådan lige prøve at stoppe op. Det gør jeg ellers sjældent. Men altså... Og jeg har faktisk hørt, at
Gran har sådan en beroligende effekt. Det er nok derfor, jeg synes, det er så dejligt at dufte til. Og det er fra en pige, som virkelig er dårlig til at trække vejret. Altså sende mig på et breathwork-kursus. Jeg tror, jeg ville få et chok, hvis jeg begyndte at trække vejret reelt. Men jeg prøver. Og det er jo så dejligt.